Hvis man åbner GeoGebra på iPad'en, får man et billede, som ser ud som det her. Skal man indtaste en funktion, skal man gøre det hernede i Input, hvor man simpelthen taster sin funktionsforskrift. I dette tilfælde hedder funktionsforskriften, den der allerede er testet, hedder minus 3x plus 4, og jeg vil også gerne taste en funktionsforskrift 2, som hedder 2x plus 3. Nu har jeg tastet begge funktionsforskrifter og kan se, at de to funktioner skærer hinanden i et punkt, der ligger her et sted mellem 0 og 1 på x-aksen og 3 og 4 på y-aksen. Det punkt vil jeg gerne have aflæst helt præcis, og det kan jeg også få GeoGebra til at gøre. Hvis jeg trykker på ikonet her, så får jeg de følgende valgmuligheder hernede under de her 6 valgmuligheder. Jeg vælger den, der hedder skæring mellem 2 objekter, oversat på dansk. For at vælge de 2 funktioner, så trykker jeg på dem herude i min tavleside, og når de begge to er markeret, ja, så regner iPad'en eller programmet automatisk skæringspunktet ud, som hedder 0,2,3,4. Jeg kan således bruge programmet til at indtaste funktioner og finde deres skæringspunkter med hinanden, eller deres skæringspunkter med x-akserne eller y-akserne.